I Fujitsu har vi meget fokus på, at den enkelte organisation skal have det bedste udbytte ud af robotics. Derfor går vi ind sammen med den enkelte organisation og får kortlagt, hvor er det robotics passer ind. Robotten den kører 24/7, den er fejlfri, den er billig i drift. Men det positive for en organisation er jo, at den kan gå ind og løfte nogle af de opgaver, som måske ikke er så interessante for medarbejderne. Dermed medarbejderne de kan flytte energien over til det, der er mere kreativt, det der kræver en fortolkning med videre. Det kan være digitale ansøgninger, der kommer ind, som kræver en anden form for behandling. Men det er regelbaseret, det vil sige, at det kræver ikke en stor fortolkning, men det kræver en anden form for menneskelig behandling af ansøgningen, fordi opgaven ikke er fuldt digitaliseret. Her kan robotten gå ind og understøtte, tjekke om de fornødne oplysninger er til stede på blanketten, sende den videre i systemet, afvente, der kommer en tilbagemelding fra et andet system, det kunne være folkeregisterne med videre, og så sende oplysningerne videre til de rette. Ting, som måske er lidt manuelt i dag, men for robotten er det jo ikke. Den er bare programmeret til det. Vi ser en tendens til, at vores kunder, vi kigger på det offentlige, både kommuner og styrelser med videre, at de i høj grad tager det her til sig. De begynder at arbejde med det, de begynder at efterspørge det. Robotics er jo et element i den digitale rejse, som de fleste virksomheder eller organisationer står overfor. Vores mål i Fujitsu er at kunne understøtte en virksomhed eller en offentlig organisation på den rejse. Det vil sige, at vi kan understøtte med robotics, men det kan også være, at der er andre behov, som viser sig på baggrund af den analyse, man viser. Der vil vi også kunne understøtte den enkelte virksomhed eller offentlig organisation med den teknologi, der skal til. Det er vores mål at kunne være med på den rejse, som de fleste virksomheder og organisationer står overfor i dag.